klinger og kæmper både om millioner og prestige. Der er direkte transmission fra det imponerende Stade de France. Senere i aften her på DR1. De seneste uger har Danmark været ramt af en serie af dødsulykker. Det gør det. At tage amokbilisterne deres kørekort. Hør om hvordan og mød offer i TV-avisen kl. 1. Efter TV-avisen og sommervejret med seneste prognose på det. Med aftentur og... Vent og der. Minuto sistema di certificati ara. Godaften, mine damer og herrer, og velkommen. Som i aften handler om noget, nemlig den brusende fornemmelse, man har i kroppen, når det er. Kronprinsesse Margrethe for os. Det er selv, man har... Det er også, man er slået til sorte fælde. Men som bekendt er det begyndt for svært, også hvis man er en kalkun. Og skal prøve en lille tur på snowboard, som I kan se her. Der gælder det virkelig om at holde tungen lige i næbet. Men den klarer det. Jeg ved så ikke rigtig, hvad dyrene